det her projekt, der er formålet at øge den mundtlige fremstilling og koblingen mellem fysik og matematik. Vi går igennem emner som vektorer, projektion af vektorer, kraftdiagrammer, forsøg og udregning af gnidningskoefficienter. Så, du vil vide, hvad en vektor er. Det er meget nemt. En vektor, det er en pil med en længde og en retning. Vektorer bruges typisk inden for fysikken til at beskrive virkelige elementers egenskaber. En vektor, den noteres sådan her. Det vil sige, at jeg har min A i vektor, skrives med pil over, for at vide, at det er en vektor. Og så vil jeg altså skrive den med x-koordinaten øverst og y-koordinaten nederst. Så det vil for eksempel også kunne se sådan her ud, hvor den har 2 som x-koordinat og 3 som y-koordinat. Når vi tegner en vektor i et koordinatsystem, så har vi vores koordinatsystem, x og y-akse. Den kan ligge alle steder i et koordinatsystem. Den kan ligge herover, den kan ligge hernede, og altså alle de andre steder også. En anden måde at notere vektor på, det er polær notation. Det er, hvor vi skriver vektor A. Den er det samme som også længden af vektor A. Og så selvfølgelig, til en vinkel V. Når vi har med prikproduktet at gøre og vektor, så handler det om, at vi ganger 2 vektorer sammen. Prikproduktet er også kendt som skalarproduktet. Og formlen for det, den hedder A prik B, og det er vektor A og B, er enten lige med vektor A's første koordinat plus, eller gange vektor B's første koordinat plus vektor A's anden koordinat gange vektor B's anden koordinat. Den kan også se sådan her ud, hvor vi igen har A prik B, som så er lige med længden af vektor A gange længden af vektor B gange cosinus til vinklen B. Vi visker lige tavlen ren. Sidst men ikke mindst, så har vi også projektionen af vektor. Det går ud på, at vi har en vektor, lad os kalde den A. Det kaster en skygge på en anden vektor, lad os kalde den B. Så gælder det om at finde den skygge, som vektor A kaster på vektor B. Altså den længde. Vi vil gerne forklare noget om projektion af vektorer. Projektion af vektorer handler om, at vi har vores vektor A, som kaster en skygge ned på vektor B, som så bliver kaldet vektor AB. Og for at finde vektor AB, der ganger man en parameter, som kaldes k, på vektor B, og den vil vi gerne ende med at isolere. Men til at starte med, så helt lavpraktisk, så har vi vektor A er lige med vektor AB plus vektor C. Samtidig så ved vi, at k kan være alle reelle tal. Og vi ved også, at k gange vektor B, det må være lige med vektor AB. Så derfor kan det også skrives op, at vektor A må være lige med k gange vektor B plus vektor C, da vi så har erstattet ledet AB med k gange B. Så vi har altså formlen fra før. Her har vi så valgt at prikke B på hver side for at udskrive formlen. Så skal vi bare prikke B på her, og det gør vi ved at prikke det på hver led, så der altså står k gange med vektor B prik vektor B plus vektor C prik vektor B. Så spørger du nok, jamen hvad er vektor C prik vektor B? Så skal vi have fat i skalarproduktet. Men i skalarproduktet der indgår vinklen mellem de to vektorer. Og vinklen mellem de to vektorer er 90 grader. Og vi ved godt, at cosinus til 90, det giver 0. Og 0 gange hvad end der står herover giver også 0. Derfor kan vi simpelthen fjerne det her led. Nu har vi altså fået fjernet C prik B herover. Så spørger vi nok, hvad så nu? Ja, så skal vi omskrive det her en lille smule mere. B prik B, det ved vi. Det svarer til, at vi har vektor B gange vektor B. Okay.
Men hvad er vektor b så? Jamen, det er jo egentlig 2 koordinater, et eksolyn. Den har vi 2 gange, så derfor må vi have koordinat 1, altså b1 gange b2. Det skal så lægges sammen med andet koordinat, som er b2 gange b2. Det må svare til, at den hedder b1 i anden plus b2 i anden. Og der ved vi jo fra, at når vi kender Pythagoras, som vi ved giver længden af noget, når vi har en vektor. Så der har vi den ene, altså a i anden, plus b i anden, må vi lige med c i anden. Det gælder også her. Så der har vi b1 i anden, plus b2 i anden, må vi lige med længden af vektor b i anden. Derfor må a træk b lige pludselig hedde k gange længden af vektor b i anden. Så vi har vores formel her. Nu vil vi gerne isolere k. Hvordan gør vi det? Det gør vi ved at dele med længden af vektor b i anden på hver side. Og så ender det med at se sådan her ud. Vektor a, prik, vektor b, over længden af vektor b i anden er det samme som k. Her kunne vi så alternativt gange vektor b på hver side, hvilket vi jo godt må. Og så vil vi altså ende med noget, der så sådan her ud. Så I vil vide, hvorfor tangens til theta det er det samme som gnidningskoefficienten. Jo, her der er hvad vi ved. Vi ved, at Newtons første lov siger, at den resulterende kraft bliver nødt til at være 0, da klodsen enten ligger stille eller er i konstant bevægelse uden at accelerere. Vi ved også, at tangens til en vinkel er det samme som den modstående side i en trekant over den hovedstøttende. Og så ved vi, at gnidningskraften er det samme som gnidningskoefficienten gange med normalkraften. Det her det kan vi bruge til at beskrive tangens til theta. Vi ved, at vores gnidningskraft må svare til at være den her, og vi ved, at vores normalkraft svarer til at være den her, da f race er 0. Det danner en retvinklet trekant. Den her vinkel her, det er vinklen theta. Så kan vi kigge på og sige, okay, så må f, normalkraften, det må være den hulsliggende katel, og f, gnidningskraften, må være den modstående katel. Så kan vi sådan set omskrive vores formel og sige, okay, så må f my over fn være lige med my, men det må så være det samme som modstående over den hulsliggende lige med my. Derfor må det her være det samme som tangens til vinklen theta. Og til sidst vil du så kunne fjerne det her. Og så vil der så tangens til theta er lige med my. Du vil lave delforsøg 1. Til delforsøg 1 skal vi bruge en træklods, en vægt til at måle træklodsens masse, en vinkelmåler og en glidebane. Vi har indstillet vores glidebane, sådan at vinklen den passer med træklodsen lige akkurat kan ligge der, indtil den får et lille skub, hvorefter den fortsætter ned ad rampen med konstant hastighed. Og så noteres vinklen ellers. Så er vi nået til delforsøg 2, og der skal vi vise den statiske gnidningskoefficient. Til det der bruger vi vinkelmåler, glidebane, klods og stativ. Den statiske gnidningskoefficient handler om, at vinklen skal være lige akkurat så stor, at klodsen den kan blive uden at rutsche. Så måler jeg herefter min vinkel, og så kender jeg den maksimale vinkel. Vi har som bekendt lavet delforsøg 1 for at finde den dynamiske gnidningskoefficient. Vi har målt vinklen på vores glidningsrampe til at være 15 grader, og derfor må den dynamiske gnidningskoefficient være det samme som tangens til 15 grader. Det giver forresten 0,277. Så er vi nødt til, at vi skal beregne vores statiske gnidningskoefficient. Og til det, der har vi målt vores vinkel, som er 17 grader. Så tager vi vores 17 grader i en tangens og tangens til 17. Og det giver os så en gnidningskoefficient på 0,31. Vi er altså skulle sammenligne vores gnidningskoefficienter. Og til det, der bruger vi en tabel inden for OBB-bogen, en krydstegn.
Og vi kigger på 3 mod 3, da vi har træklods mod papir, og papir er lavet af træfiber. Den siger, at vi vil få en gnidningskoefficient my på mellem 0,2 og 0,7. Kigger du på vores egne, har vi en statisk gnidningskoefficient på 0,31 og 0,27 på den dynamiske. Det passer i sig selv rimelig godt med tabelværdien, og det giver mening, at vores i den lave ende, da papir har en lidt glattere overflade end reelt træ vil have. Her har vi et kraftdiagram over delopgave 3. Her er det vigtigt at forstå, at loddet trækker i snoren med samme kraft, som snoren trækker i loddet. Det kan illustreres her. Vi ved, at gaffatapen trækker i snoren med samme kraft, som snoren trækker gaffatapen, da de ikke går fra hinanden eller begynder at flyve lige pludselig. De er simpelthen bare ens. Af samme årsag så trækker klodsen i snoren med samme kraft, som snoren trækker i klodsen. Vi ved også, at deres acceleration må være ens. Det må den være, fordi at deres acceleration afhænger af hinanden. Når vi arbejder med det her, så bruger vi noget, der hedder my som vores gnidningskoefficient. Og for at finde frem til den, så starter vi med vores formel 1. Formel 1 siger, at F res, altså den resulterende kraft af lod, må være lige med tyngdekraften minus nordkraften. Det giver rimelig god mening, da loddet ligesom hænger, hvor det hænger, og altid bevæger sig. F res af lod må så være lige med m gange g minus F af snor, da m gange g er det samme som tyngdekraften. Så går vi hen og siger, jamen okay, kan vi bytte lidt rundt på det her? Ja, det kan vi godt. Vi trækker F res af lod fra på begge sider og lægger F snor til på begge sider. Så kommer det til at stå F af snor lige med m gange g minus F res af lod. Derefter kan vi så erstatte F res af lod med m gange a, da F res af lod og m gange a begge beskriver, hvilken retning loddet bevæger sig i og hvor hurtigt. Formel 2. Så vi ved, at den resulterende kraft af vores klods, den må kunne beskrives som den resulterende kraft er det samme som snorkraften minus F af t-komponenten Fx minus med gnidningskraften. Da vi har to, der trækker den retning, og en, der trækker den retning. Det kan så skrives ud. Vi ved, at den resulterende kraft af klodsen, det er massen gange acceleration. Så ved vi også, at snorkraften, det er loddets masse gange med tyngdeaccelerationen, den der kraft, F af t, minus med klodsens masse gange med dens acceleration. Og så har vi det resulterende kraft her, som så er snorkraften. Så har vi komponenten af F af t, som vi kalder F af x. Det er det samme som klodsens masse gange med tyngdeaccelerationen. Det er F af t, som er hypotenusen i vores trekant, gange med sinus til theta, som er vinklen, og det giver os den modstående side F af x. Så det her stykke, det er simpelthen F af x. Herover der har vi vores Fmy, som vi har udskrevet. Vi ved, at Fmy, det er det samme som my gange med Fn. Da det er den dynamiske gnidningskoefficient, vi arbejder med, så hedder den dynamiske gnidningskoefficient gange med massen af klodsen gange med tyngdeaccelerationen, så vi får F af t, og så gange med cosinus til theta, så vi får den hosliggende. Og så har vi simpelthen Fmy. Okay, så formel 3. Der er vi nødt til, at vi gerne vil isolere den dynamiske gnidningskoefficient. Og hvordan gør vi så det? Ja, det gør vi ved, at vi skal starte med, tager det her led, altså negativ my gange masse af klods gange tyngdeaccelerationen gange cosinus til theta, og lægger til på begge sider. Samtidig med at vi gør det, så tager vi vores m gange a og trækker fra på begge sider. Så kommer der altså til at stå my dynamisk gange masse af klods gange tyngdeaccelerationen gange cosinus til theta må være det samme som minus m gange a plus masse af lod gange g minus masse af klods gange a minus masse af klods gange g gange sinus til theta. Så vil vi gerne isolere den dynamiske gnidningskoefficient, hvilket vil sige, at vi deler med
masse klods gange g gange cosinus til theta på begge sider. Så der til sidst altså kommer til at stå my dynamisk må være lige med minus m gange a plus m lod gange g minus masse af klods gange a minus masse af klods gange g gange sinus til theta over masse af klods gange g gange cosinus til theta. I metode 1, der udfører vi delforsøg 1, og det er nemt, det er hurtigt, der er ikke ret mange udregninger, der skal kun måles en vinkel, så det kan hurtigt udføres, og der er ikke ret mange steder, det kan gå galt, og vi kan ende med måleusikkerheder. Det er op til brugeren at vurdere, hvornår man mener, man har udført forsøget nok gange, i forhold til, at man vil have en kvantitativ eller kvalitativ resultat. Ja. Så over i den anden lejr, der har vi selvfølgelig metode 2, hvor vi har noget lidt mere, kan man sige, pålideligt udstyr. Vi har i gang i Logger Pro, det er jo noget program, der kan spytte en masse data ud til os. Men på den anden side, så er der også flere steder, hvor det ligesom kan gå galt for brugeren, og man kan lave fejl, fordi der er mange flere skridt og databehandling. I det her projekt, der har vi fundet følgende gnidningskoefficienter i delforsøg 1 og 2. Samtidig der har vi udledt formlen for den dynamiske gnidningskoefficient og formlen for projektion af vektorer. Ja. Og når det så kommer til, jamen, hvad kan vi bruge vektorerne til, når vi beskriver et mekanisk legeme på en skråplan? Jamen, der kan vi bruge vektorerne til at beskrive alle de forskellige faktorer, der ligesom kunne påvirke det her legeme, og derved beskrive, jamen, hvordan vil det faktisk virke i virkeligheden, og hvordan vil det opføre sig.